Oh my god. Godmorgen alle sammen. Inden den her video starter, skal jeg lige sige, at den er præsenteret og betalt sammen med Headspace. Derfor vil jeg også rigtig gerne opfordre jer til at se vloggen færdig, fordi til sidst i vloggen kommer jeg til at snakke om det her koncept Headspace, og hvad det sådan har gjort for mig, og hvad det kan gøre for jer. Og det er egentlig meget sådan, hvis I dulmer med nogle svære ting i hverdagen eller sådan noget. Så det er meget relevant for de fleste af jer i hvert fald. Så jeg synes helt klart, at I skal se med, og så ja, nyd vloggen. I dag, der er det tirsdag. I dag der er det tirsdag den 6. august 2019. Og ja, jeg er mega træt, fordi oh my god, gætter det er så typisk. Klokken 5:45 eller sådan, jeg så i hvert fald på min telefon, den var 5 et eller andet. Der begynder det bare at regne så meget. Altså sådan, det regner så meget, det larmede sygt meget. Så jeg vågner selvfølgelig af det, og jeg går op og får at lukke mit vindue, fordi det larmer sindssygt meget. Det er som om, at jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg var bange. Og så siden da har jeg seriøst ikke kunne falde i søvn igen. Så faldt jeg endelig i søvn. Og det var sådan, da klokken var 8. Og jeg vidste, at jeg skulle op klokken 9. Så jeg fik kun sådan en time der. Men faktisk, for det bliver en god dag. Og jeg tænker bare, at vi skal stå op. Og jeg skal nok lige have en skyller under bruseren. Der er bare mega godt lys her. Som I måske kan se, har vi fået nyt badeværelse. Jeg ved ikke, om I kan huske det med de gamle vlogs, men det var sådan lidt grimt. Ej, jeg skal ikke lige vise det. Det her er sådan døren, og så har vi vores flotte brusekabine, som er sådan lækker og ny i det. Så jeg kan godt lide, at der ikke er forhæng ved, men der er de her glasplader. Det var her toilettet stod i gamle dage. Og så har vi det her, hvor vi har vores vask og vores spejl, som man kan åbne. Og hvis vi går den her vej, så har vi noget vaskemaskine. Vi skal faktisk også have en tørresumpler. Og så her, hvor vi gik i bad før, der har vi så toilet. Så ja, nu går jeg lidt noget makeup, og jeg lægger bare med sådan hverdagsmakeup. Jeg tænker ikke, at jeg gør noget mega meget ud af det. Bagefter så vil jeg lige vise jer, hvordan jeg laver min knold. Det er sådan en lav knold, jeg altid laver den, seriøst. Og jeg føler bare, at den er fucking pæn. Så ses, når jeg lige har fået lagt lidt makeup. Okay, nu har jeg altså lige... jeg tabte en foundation plet. Og så prøver jeg at tage den af, og jeg ved ikke, hvad det ligner nu. Det kan ske, og jeg gider ikke finde et helt nyt outfit. Det har jeg ikke tid til. Hvorfor ser jeg så meget brunere ud her? Jeg synes, jeg kan ikke få farve her. Det er så svært for mig at få farve her. Men jeg vil gerne vise jer, hvordan man laver den der knold. Hvis I er altså interesseret. Og det, I skal bruge, er en børste. Og så skal I bare lave en midterskilning og reg jeres hår. Og det gør ikke noget, det er lidt vådt, for det skal være meget blevet slam. Og så skal du bruge en hårlastik. Så tager mit hår sådan her ned. Og strammer det bare godt til. Og så laver jeg sådan en... sådan en rund knold-agtig. Og så holder jeg den lige fast, og så tager jeg bare min hårlastik rundt om. Så! Det her, det er mit final look. Hvis jeg bare lige skal fortælle, hvor ting er fra, så er den her blazer min fars fra Calvin Klein. Og det er bare sådan en mandeblazer. Men jeg synes bare, det ser så nice ud. Min top herinde, hvor der er en foundation plet på, den er fra Chiquel. Meget god til bare sådan at have ind under et eller andet. Min nederdel, det er den her slå om en fra Envy. Og det er Envy X Freya Weaver, altså hendes kollektion. Min sko fra New Balance. Og så har jeg den her taske fra Markbær. Så ja, og nu skal jeg faktisk afsted. Hej vloggen! Klokken den er 20 minutter over 11. Dørene åbner klokken 11:30. Jeg har mødt Katrine i igen. Lad os bare gå derop af. Jeg skal nok vlogge derinde og finde en klip. Har du optaget, hvad vi skal? Det tror jeg har glemt. Okay, i hvert fald, vi skal til fashion show. Det er sådan et fashion academy, der holder det. Det er sådan en skole, der laver tøj og sådan noget der. Så det bliver fedt. Jeg tror, der er en masse forskellige sådan upcoming designer og sådan noget der. Så vi glæder os. Virkelig. Og jeg har fået en plus one med, som jeg kan trinne. Plus one? Ja. Nå, jeg er plus one. Ja. Der er lidt dårligt lys her, men ja, vi glæder os rigtig meget til at skulle gå i gang. Klokken er over 12, de er måske lidt forsinket.
var mega fedt. Mm. Nu har vi så bussen, fordi vi skal hen til sådan et lækkert pastasted og få noget frokost. Klokken den er 1 eller sådan noget. Hvad vil vi sige om showet? Det var fedt, at der var alle mulige forskellige designer. Jamen, du filmede også til det, ikke? Ja, jo. Sådan der, der var ret meget, det var sådan virkelig voldsomt. Sådan virkelig Astro Boys-agtigt. Ja, hvor var det sådan, det ville man aldrig gå i. Ja, præcis. Men Og så var der noget, der var fedt, hvor man tænkte sådan, så lige gå og kigge det der, eller appede det der. Fik du den sorte kjole? Ja. Ja, det var fedt. Jeg fik i hvert fald et billede af det. Vi har været henne ved sådan et passestad, der hedder Fabro, eller et eller andet. Og de havde lukket, for de åbner vist først klokken 15, og klokken er 13 nu, så det er lidt underligt. Og det er ikke helt alt sikker på. Nej. Og vi har virkelig lyst til pasta, men vi ved, at der er en virkelig god pasta på det elektriske hjørne, og det kan jo synes overagtigt. Så der tænker vi, at vi går hen nu og får noget frokost. Okay, så vi sidder på det elektriske hjørne, og vi har fundet sådan en lækker udløbjørn. Og vi så de her airdrop på billeder, fordi vi har taget nogle Instagram på vejen. Airdrop er vejen frem. Så er den kommet. Nej, det er fordi... Jeg tror bare, jeg tager klip. Jeg har lige købt et fødselsdagsgave til min mor. Hun er fødselsdag i morgen. Jeg glæder mig til at give det pine. Giv det pine. Fylde 50. Vi sidder i en bus på vej hjem. Hej igen. Som sagt, så er den her video lavet i samarbejde med Headspace. Og det er fordi, jeg rigtig godt vil snakke om Headspace. Hvis der er nogen af jer, der ikke ved, hvad Headspace er, så er det ligesom et sted, hvor du kan gå hen og snakke med en voksen om nogle problemer, du har. Og det er jo meget normalt at have problemer. Det tror jeg ikke, man kan undgå. Jeg ved, der er rigtig mange børn og rigtig mange unge, som går rundt med nogle problemer. Og det kan være alt fra ens forældre er blevet skilt, til man har kærestesorger, til at man føler sig ensom, eller man bliver mobbet, eller man er blevet udstillet på nettet, eller sådan noget. Det er faktisk sådan, at jeg engang også har gået til Headspace. Jeg fandt egentlig ud af, hvad det var i år 2016, og det var min mors mand, der ligesom sagde, at der var et sted tæt på, hvor vi boede, der hed Headspace. Og i starten var jeg sådan lidt skeptisk omkring det, og var sådan lidt, jeg skal bare ikke gå til psykolog, eller sådan, du ved, sådan, ja. Men Headspace, det er altså ikke psykologer, det er helt normale voksne, unge voksne, der ligesom er klar på at hjælpe, og er klar til at lytte, og er klar til sådan, åh, ja. Yeah. Og det endte faktisk med, at jeg cyklede forbi rigtig, rigtig mange gange, hvor jeg ikke gik derind, men til sidst endte det faktisk med, at jeg gik derind. Og det var en virkelig god snak, jeg fik derinde med en virkelig sød dame. Og jeg fortalte ligesom om hele min situation, fordi hvis nogen af jer kan huske, så i 2016 var jeg igennem nogle ret tough ting. Og det er jo blandt andet også nogle ting, som jeg har skrevet om i min bog, men i hvert fald kort sagt, så havde jeg det ikke særlig fedt. Og jeg var totalt i en kæmpe identitetskrise, og jeg vidste bare ikke, hvad jeg skulle gøre med mig selv, og jeg følte, alt hvad jeg gjorde, det var bare forkert, lige meget hvor godt jeg prøvede. Og også fordi, at jeg ligesom er vokset op foran et kamera, eller hvad man siger. Jeg er vokset op på de sociale medier, og min opvækst, og at jeg gik fra at være 11 år til 14 år. Dengang altså. Nu sidder jeg her og er 17, men det var i hvert fald, da jeg var 14-15 år, at det var rigtig slemt for mig. Og jeg tror, alle kommer i sådan en periode i ens liv, hvor man virkelig føler, at man har brug for en at snakke med, men man ved ikke, hvem det skal være, fordi man føler hverken, at ens venner eller veninder forstår en, eller man kan sige det til sine forældre, eller... Og det her, for eksempel Headspace, er et godt sted at tage hen. Så ja, det er altså en stor anbefaling fra min side af. Også fordi det er meget sådan tabubelagt, ligesom at have nogle problemer, og have nogle ting, som man ikke sådan... Altså, der er jo en grund til, at man ikke står og råber det ud til alle. Nogle gange er det bare virkelig godt sådan at få snakket med en om det, for det hjælper virkelig meget. Sådan, jeg har altid været en type, der har, hvis jeg har haft noget, sådan, der har gået mig på naverne, eller noget, som jeg ikke sådan... Noget, et problem, jeg har haft, eller sådan generelt bare sådan følt, at ja, sådan nogle ting, man jo føler, som er lidt svært at forklare, så har jeg altid gået og holdt det for mig selv. Og det har virkelig ikke været særlig godt, også fordi jeg har altid bare sat en facade på, sådan at jeg er okay, men det er man faktisk ikke indvendigt. Men i det, jeg fik
ikke det okay. Det var, når jeg begyndte at snakke med folk om det, og jeg fik skrevet min bog, ligesom at komme... Ligesom bare det her med, at jeg fik det ud, altså sådan, at det ikke var inde i mig længere, men det ligesom bare kommet ud af mig. Og så får man det også bare meget bedre. Altså, det er ikke noget, det lyder så kliché. Men hvis man ikke har prøvet ligesom at gå til en og snakke om det, så er det bare, det synes jeg, man skal gøre. Jeg kan i hvert fald huske, at dengang jeg besøgte Headspace, der gik jeg derfra med en lettet følelse, og det er mega rart. Også fordi, at man ved, at dem, der er der, de er der for at hjælpe og for at lytte. Og nogle gange, så jeg ved ikke, om I har prøvet det, eller hvis I har et problem eller har noget. Og så prøver I sådan at åbne op omkring det. Og så den person, I prøver at åbne op omkring det, som om de bliver sådan lidt magtesløse. Ved ikke helt, hvad de skal svare, ved ikke helt, hvad de skal sige og sådan noget. Og her er det bare fedt, at man ligesom henvender sig til en, som man på ingen måde kender, men som man bare ved er der for at lytte og prøve at hjælpe. Fordi nogle gange, så er det også bare rart at få råd og et andet syn på sådan... nogle ting, man går med. Dengang jeg havde det svært i 2016, der var jeg lige blevet teenager, eller hvad man siger. Altså sådan, jeg var 14 år gammel, og det hele gik lidt amok, også på de sociale medier, fordi at der var et helt forskruet billede af, hvem Louise Madsen egentlig var, på grund af rygter, og på grund af ting, der kom ud og florerede rundt på nettet, som egentlig ikke skulle ud. Og det var her, jeg blev totalt magtesløs. Jeg kunne ikke gøre noget. Jeg sad bare så på, og jeg vidste, at hvis jeg udtalte mig om det i medierne, så ville det bare blive endnu værre, noget som folk de snakkede om igen, og noget som folk snakkede om, og det, altså sådan, og lige pludselig kunne jeg bare ikke gå på gaden. Altså, det var slemt. Det er noget, jeg ikke rigtig har sådan sagt, også fordi der er rigtig mange gange, hvor mine venner har været sådan, Elise, vil du ikke med i Kongens Have, og vil du ikke med til den her fest, og vil du ikke ud, og hvorfor vil du aldrig ud, og sådan, og jeg har det bare sådan lidt, jeg har sgu fået for mange dårlige erfaringer med alt det der. Altså, jeg har oplevet så mange negative og dårlige ting, hvor jeg fuldstændig er blevet chikaneret og mobbet, kan man vist godt sige, i virkeligheden. Også på nettet. Og her var det bare fedt, at jeg ligesom havde Headspace. Og det er så sjovt, at jeg så har fået en kampagne med dem nu, for jeg kan jo godt huske, at jeg i 2016 henvendte mig til dem. Så jeg synes, det er mega fedt, og det er virkelig noget, jeg kan stå inden for det her. Så ja, det var egentlig sådan lidt serious talk herfra, men jeg synes simpelthen, at der er rigtig mange af jer, der skriver til mig. Jeg ville ønske, at jeg kunne hjælpe jer alle sammen og nå at svare jer alle sammen, men nu har I et endeligt svar, og det er, at noget, der hjælper, det er at få snakket med en person. Og det er helt klart. Og det er for eksempel at gå til et sted, såsom Headspace. Så ja, det var egentlig det, jeg havde på hjerte. Og jeg synes helt klart, at I skal tjekke det ud. Headspace har også lavet nogle plakater, som jeg virkelig kunne sådan der relatere til. Jeg kan lige rykke mig lidt, fordi så kan de komme op her. Det er ligesom nogle plakater, som viser, at man sådan, måske på de sociale medier godt kan se sådan mega fed ud. Men så bag ved det hele, der hvor billedet er skåret af, der græder personen. Og det er virkelig sådan en ting, jeg sådan kan relatere til. Det der med, at man lidt sætter en facade på, gider ikke tænke over det. Man holder det inde i sig selv. Og så til sidst, så det er bare ikke sundt at holde det inde i sig selv. Så ja, det var egentlig alt for den her video. Jeg håber, at I kunne lide min vlog / serious talk about Headspace. Jeg håber, at I vil tage det til jer. Så ja, tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!